jeg kan ikke sige præcist, hvad det gode liv er. Men jeg kan sige, hvad det er pakket ind i. Og det er pakket ind i for mig, det er, at jeg viser, og jeg udtrykker mig selv. Altså et liv, hvor jeg får lov eller plads til at udtrykke mig og få opfyldt mine behov, mine dybere behov for, hvem jeg er. Altså man kan godt sætte sådan nogle, sådan nogle lavere, kigge efter nogle lavere behov. Altså behov for at spise og mad og sex og sove og alt sådan noget. Alle de der ting er meget basale. Så jeg går helt op, når jeg spørger mig selv, hvad er det gode liv? Så går jeg helt op helt op. Og så er det at udleve nogle åndelige sider af mig selv. Og nogle dybere åndelige sider. Altså have den helt dybe kontakt med andre mennesker, hvor man mødes hjerte mod hjerte og helt åben. Få vist mine inderste værdier, få levet efter dem. Altså det der, hvor jeg er fuldt selvudtryk. Jeg ved ikke, om du kender det der, hvor man, når man en gang imellem laver noget af det, som andre mennesker sætter pris på. Man gør noget af det, man er god til. Sådan de der øjeblikke, hvor du bare gør det, fordi du et eller andet, du er rigtig dygtig til. Lige når du gør det, så oplever jeg, altså så er det gode liv. Og hvis du kan oversætte det til dit almindelige liv, og udlever dig selv fuldt ud, lige det, du er allerbedst til at være Jan, for eksempel, så er det, jeg oplever, at livet er fantastisk. Men det har mange facetter. Det er også at kunne være stille. Det er ikke kun at kunne rundt med armene oppe. Det er også at have en dybde i sig selv, og det er også en nærhed, intimitet og give plads til andre. Det holder mange aspekter. Og det er også nogle gange at have fuld ballade på, og nogle gange at have det sjovt, og nogle gange at have det alvorligt, og nogle gange faktisk også at have de andre sider af ens følelsesliv, så man også er bange indimellem og oplever frygt. Sådan at det er hele registret. Sådan at jeg ikke er et amputeret menneske, der kun er halvt. Når jeg åbner ned til mit hjerte, så kommer de ting, jeg har lyst til, kommer til at være nærværende for mig. Og så går jeg efter det, jeg har lyst til. Og så kommer de gode oplevelser, og så kommer det, jeg skal gøre. Svaret på, hvad det rigtige er for mig, de er der hele tiden. Og så retter jeg mig bare efter det. Det, jeg har lyst til, det er jo kæmpemæssige ting, som er dybt alvorlige. Jeg har for eksempel lyst til at hjælpe andre mennesker med at få et bedre liv fyldt med kærlighed og opleve det samme som mig selv og udtrykke mig selv fuldt ud, eller at de udtrykker sig selv fuldt ud. Jeg ser ikke nogen modsætning mod det og så tjene penge. Det er fordi, at jeg bygger min egen verden op, men den er ikke altafgørende, det at tjene penge, eller det at have sætte nogle ydre mål op, eller passe ind i nogle kasser, som samfundet har. Jeg vil meget gerne passe ind i samfundet og bidrage til samfundet, men samfundets måde at stille tingene op er ikke det vigtigste. Dem er jeg inde og analysere for mig selv og vurdere, om jeg vil have dem sådan. For hvis jeg ikke vil have dem sådan, så laver jeg det om. Det er noget med at mærke efter, hvad føles rigtigt, hvad mærkes, og det er noget nede under dit følelsesliv også. Det er nogle særlige følelser, som kommer fra det, jeg kalder hjertet, som er en dybere side af dig selv, hvor du oplever, at du er den sande dig. Det er ikke særlig kompliceret at være menneske. Det er meget nemt. Vi gør det bare sværere, fordi vi har lagt vægten op på den der spekulation, hvor der dybest set ikke er nogen svar. Svarene kommer indenfra, og så skal hjernen hjælpe dig til at finde ud af, hvordan du kommer derhen.